til Mikkel Laursen, når der indsneser 7 på tid, i alt 15 fejl. Tiden den hed 110,75. Næste rytter, vi har fået i gang her, det er start 40, Anniken Eide. Start 41, Stephanie Jørgensen må gerne køre med, og start nummer 42, Bernd Spanggaard Andersen holder klar på opvarmning. Prøv at hente noget.